Bum. Så er vi her simpelthen igen. Jeg står i det røde studie, og så har vi i Green Room, har vi Rasmus. Hej, Belle. Hej. Hvad hedder det? Det var noget af en oplevelse i går med den kamp. Inden vi lige kommer til det, så skal jeg altså lige sige noget. Jeg skal bare lige sige, at I skal følge os på de andre platforme, vi er på. Der kommer lige sådan et skilt på jer. Bum. Altså, der er rigtig mange med på Facebook, fordi det har vi ligesom arvet fra vores Sunday Legacy. Men hvis I følger os på Instagram og YouTube og hvad hedder det, lidt på TikTok, så kan man sige, at det er meget det samme, der kommer. Det, der bare er fordelen ved at følge med der, det er jo, at der får I det altså med det samme. Fordi det, der sker på Facebook, det er jo, at nogle gange, når vi lægger noget op, som er aktuelt, så ser I det i morgen eller i overmorgen, og så bliver det sådan lidt flat at sidde og se på noget af det. Hvis I følger os på YouTube, så får I notifikationer med det samme, når det kommer op, og så er det sådan endnu mere relevant. Og vi begynder også at sende de her live ting på YouTube. Så jeg vil bare sige, der er faktisk en grund til, at vi siger, at det er en god idé at følge os på de andre kanaler også. Det er ikke kun, fordi vi gerne vil have mange likes og sådan noget på de andre steder. Det er faktisk, fordi så får I tingene med det samme. Så er det lige på plads i hvert fald. Rasmus, jeg har påstand med i dag og sådan noget, og jeg er lynende travl, fordi for det første er jeg lidt småsyg, måtte faktisk gå hjem, før kampen var færdig i går, gik ikke glip af det store, og har fået set det i tv. Og jeg er også gået hjem fra arbejde i dag, en lille pus her, fordi jeg ikke er helt på toppen, så vi er lynende travlt med at blive færdig med det her, inden jeg skal ind i min seng igen. Men helt kort, hvad ser du på kampen i går, en status? Hvad synes du, hvad er din indtryk? Altså, det var måske et reality check, kan vi kalde det, i forhold til, hvor vi står og hvor vi er, og hvor meget vi kan tåle at miste. Altså, der er jo ingen tvivl om, og det er jo også... meget tydeligt, at når vi mister Falk, så er der rigtig, rigtig meget af det flow i spillet, som der har været rigtig godt det sidste stykke tid, som vi mister tydeligvis. Og at han må gå ud i opvarmning er jo bare super ærgerligt. Men altså, jeg tror, et reality check i forhold til, hvor vi er og hvad vores prioriteter skal være, er nok det tydeligste og mest af alt vi er ikke der, hvor vi skal være europæisk. Vi skal koncentrere os om at blive danske mester. Det er måske nok det tydeligste og det vigtigste, vi fik med fra i går. Og så er det jo, at sektionen og hele stadion bare leverer igen og igen og igen. Det er jo fuldstændig sindssygt. Og efter sigende skulle der være tæt på udsolgt på søndag. Ikke? Det er jo fantastisk. Det er fantastisk. Vi kommer til at snakke lidt mere om det. Hvad hedder det? Kasper Raklin, som jo er en god ven af huset her. Vi har jo sådan et kærlighedsforhold. Halvdelen af gangen, så tror han med at slå mig ihjel, og nu siger han så god bedring, Pellemusen. Så det er så sødt af dig, Kasper. Tak for det. Er det ikke din métier, Pelle, at folk skal enten hade dig eller elske dig? Det er det måske nok. Det er det måske nok. Martin Boring skriver her, se hvem vi havde til rådighed, både startelver og bænk bør ikke kunne slå PSV. Og det er jo også det, vi er lidt at snakke om. Der var i hvert fald 6 spillere på i går, som jo ikke ville være en del af en normal startelver, hvis alle var klar. Altså hvis alle var klar, så ville inden ikke Stage og Lære af at være på. Ankersen ville ikke være på, Kalle ville ikke være på, Børing ville ikke være i nærheden af holdet, altså Bergman Johannesen ville jo ikke, altså det er jo sjovt, han står i holdopstillingen i går, men han er ikke på banen. Jeg ser godt nok Stage nogle gange lige flasen trøje, du ved. Nå gud, så tænker jeg, nå, det var Bergman Johannesen, det var det ikke, det var bare han var jo fuldstændig usynlig i går. Ja, det var han, og jeg vil sige igen, jeg er jo den bløde også to, Pelle her, så jeg synes jo ikke, at vi skal smide Isak under bussen her. Hans præstation forleden var nede i Eindhoven, var rigtig, rigtig god, men rigtig i går var han forsvindende ringe. Og det er jo det, der sker med de her unge spillere en gang imellem, og det er jo det, vi må acceptere, når PC vil køre hans teamglasmodel. Det er, at sådan her præstationer kommer, og det kan vi jo snakke mere om senere. Det vil vi snakke mere om senere. Inden vi går videre til det fedt, I stiller alle mulige spørgsmål. Der er en del kritik af Ankersen her. Christian Reinhardt spørger, hvad siger I til Ankersen? Martin Esmark følger op her. Ankersen er seriøst ikke niveau længere. Jeg synes jo, jeg er for sådan set meget enig. Jeg synes ikke, at han kan få en plads i en startelver i København for tiden. Jeg er så sjovt nok uenig. Jeg synes faktisk, at Ankersen han har præsteret rigtig, rigtig godt det seneste. I går var han ikke god, det er fuldstændig enig med jer i, men jeg synes jo faktisk, at han har været en af dem, som har leveret på et niveau, der har mindet om det, han havde, da han var allerbedst. Enig i går, det var rigtig, rigtig skidt.
Men jeg synes faktisk, han har leveret både defensivt og offensivt de sidste par kampe, eller fem efter vinterpausen. Der bliver også lige fuldt op en ting, som jeg også lagde mærke til. Martinez, Mark skriver her, og måske Stages dårligste kamp længe. Altså, Stage var jo helt ved siden af sig selv, og det havde vi jo særlig ikke brug for, når vi manglede Falk, at Stage så ikke kunne sætte noget som helst sammen. Nej, enig. Der var jo reelt ikke nogen, der leverede i går, at vi skal sætte vores lid til Rooney, som er den, der kan levere det. Jeg har også læst de forskellige avisers leveringer bagefter, karakterer og sådan noget. Der er det jo også Rooney, der får den. Det er jo ikke altid det lige er sandhed, men faktum er jo, at Rooney var den eneste, der egentlig kunne være sin indsats bekendt i går. Og det er der jo også rigtig, rigtig mange, der har været enige med de aviser i. Yes. Nå, således opmuntret, så skal vi til at snakke påstanden, og jeg har som sædvanligt fem af slagsen, og den første kommer her, Rasmus, og du må som sædvanligt kun svare ja eller nej, og så ja. Må du uddybe senere. Så den første kommer her, den lyder som følger. Kalle missede sin chance for nogensinde at blive første målmand med den præstation i går. Nej. Påstand nummer to, det var pinligt, at vi tabte så stort. Ja. Påstand nummer tre, vi kan ikke klare os uden fald. Nej. Påstand nummer tre, vi kan være stolte af vores europæiske kampagne. Ja. Påstand nummer fem kommer her. Parken kan ikke håndtere de mange tilskuere. Jo. Og nej. Jo og nej. Du får lov at lave en helgardering på den der. Det plejer vi altså ikke at tillade. Nej, det er også, ja. Nu prøver vi det at tage dem igen, Rasmus, en for en. Kalle missede chancen for nogensinde at blive første målmand, har jeg med her. Jeg smider den lige på. Sådan der. Ja. Jeg vil sådan set gerne lige uddybe påstanden. Nu er det mig, der kommer med den. Jeg synes jo, at når man har den der chance som reserve, så når man får chancen, så skal man gribe den. Og det gjorde han 100% sikkert ikke i går. Det kan alle være enige om. Så jeg tror ligesom, at jeg har jo forsvaret ham, jeg kan pisse godt lide ham, men det er ikke måden at gå ind og gribe chancen på. Det er jo svære forhold og sådan noget, men stadigvæk, altså, den første skal han have, og der er andre situationer, hvor det heller ikke ser så godt ud. Nej, og jeg svarede nej, og det var mest af alt på grund af, at jeg tror ikke, at Kalle, han faktisk kunne have udsigt til at blive første målmand igen. Uanset hvad. I år så skulle det være, at Grabara skulle blive solgt. Så på den måde, så tror jeg ikke, han missede noget i går, fordi jeg tror, at hans dage som første keeper er slut. Så jeg synes jo, at jeg er også Kalle-fan, og jeg er sådan set også Grabara-fan. Jeg tror, hierarkiet er sat. Det var pisse ærgerligt, at Kalle leverede, som han gjorde i går, men jeg tror ikke, det ændrer noget, om han havde leveret en pragtkamp i går, uanset hvad. Levi har måske en pointe her. Kalle og Grabara lukkede lige mange mål ind med PSV, og så har han sådan en... Nu kan man ikke se mig, så nu sætter jeg sgu lige mig selv på her. Så laver han sådan en ding her, så nu kan du også se det. Altså, der har han vel også en pointe? Ja, 100%, og jeg snakker ikke om niveau på den måde, men jeg synes jo bare, at det er meget tydeligt fra både PC og også fra Yes, at Grabara er bare første valg, uanset hvad. Så jeg tror sådan set, at medmindre Grabara, han... altså virkelig falder i niveau, så er han bare første keeper, uanset hvad den beslutning er taget. Og jeg har ikke set ret meget andet end at den påstand holder også ved. Ja, og jeg er sådan set meget enig i, at det valg er taget. Påstand nummer to kommer her. Bum, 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 det gør den ikke. Den kommer der. Det vi skifter lidt rundt i dag. Det var pinligt, vi tabte så stort. Du siger ja. Ja, det var det. Altså, det river jo hjertet at se de der... At vi bliver spillet sådan ud af brættet. Så ja, det var pinligt. Også på baggrund af den måde, vi leverer dernede. Vi løber stadig fire mål ind, men det er, vi ikke formår at levere bedre offensivt. Men omvendt, jeg tror også, at det her reality check, som jeg snakkede om til at starte med, jeg tror, at det er jo det niveau, vi har med den trup, vi har i øjeblikket, med så mange nye spillere, så sker det her. Så ja, det var pinligt, men på en eller anden måde måske også forventet, kan man close på her bagefter.
Ja, det kan man jo nemt stå, fordi når man ser kampen, så er vi jo spillet fuldstændig ned under gulvbrædderne. Altså, jeg tror, vi skal have en anden halvleg, før vi har en afslutning inden for rammen. Så det er jo niveauet, men det er jo også, fordi vi stiller med det hold, og det var også det, vi var så utilfredse med i efteråret, at vi jo spiller med et hold, som ikke har et niveau, der er FCK-værdigt. Går man ud og kører 6 spillere, så er vi ved at være der. Jeg glæder mig til transfervinduet til sommer, så er vi forhåbentlig på plads der, hvor vi skal være. Men det, jeg synes er pinligt, er jo, at nu kan jeg ikke huske, hvad rekorden var, men under Ståle havde vi jo sådan en verdensrekord, ikke? I hvor få mål, der blev scoret mod os. Og jeg synes bare, 2-0 ved pausen, så må man bare gå ud og sige, ved hvad, nu strammer vi bare ballerne, de skal ikke score mere. Jeg er ligeglad med hvad som helst andet. De må grine af os, de må lave kanaler på os, de skal ikke lave flere mål, punktum. Altså, der havde vi ligesom et eller andet europæisk niveau, hvor vi startede fra forsvaret, og det kan man sige, det har vi i hvert fald ikke fået indført her. Nej, enig. Jeg tror heller aldrig nogensinde, vi har set så stor en udskiftning i truppen over så relativt kort tid. Det er jo klart, med Ståle vidste man også, hvad man fik. Der var nogle såkaldte automatismer, der bare lå, og man kunne falde tilbage på. Det tager længere tid, man regner med. Det gør det bare at finde det her. Og når der så er den udskiftning, når man mister et anker i Falk, når man mister en første keeper, jamen så er sådan nogle ting her, det er bare de ting, der sker. Og jeg tror, at tiden, hvor vi skal sammenligne den æra, der var med Ståle, og de europæiske resultater og formåen, vi kommer der, jamen der er vi slet ikke endnu. Der er vi slet ikke endnu. Så tror jeg, at vi gør os en tjeneste, eller det modsatte, hvis vi gør det. Fordi så kan vi hvad er det modsatte af en tjeneste, Rasmus? Ja, hvad er det egentlig? Det er en bjørnetjeneste, ikke? Ja, det er det, der. Du er også så gammel og klog. Nå, påstand nummer 3 kommer jeg, Rasmus. Vi kan ikke klare os uden Falk. Det var i hvert fald en bet, han ikke var med i går, og hvad hedder det, PSV's træner får jo også sagt, ja, det hjalp os ret meget, at han ikke var med. Ja, altså igen, for ikke at gentage mig selv alt for meget. Ja. Man skal bruge et anker i sådan en kamp, hvor vi er så decimeret, som vi er i forhold til de startelver, vi har på det seneste, jamen, så kunne det nærmest heller gå anderledes. Altså, så skulle vi spille over evne. Ja. Det var bare sådan, det var. Der er Levi byder lige herind. Levi, 42 kampe med højst et mål imod os i Europa. Tak for det, Levi. Det var præcis det, det var. Det er en helt vild rekord, som aldrig bliver slået af nogen. Påstand nummer 4 kommer her. Vi kan være stolte af vores europæiske kampagne. Ja, og fik jeg sagt ja eller nej? Det kan jeg nærmest ikke huske. Jeg var meget vævende. Jeg tror, synes, du lavede en helgardering på nej, du lavede en helgardering på det næste. Ja, jeg synes, vi kan være stolte, fordi at, vi har leveret nogle fede kampe. Vi har haft noget. Vi har haft lidt af den der Europa-fornemmelse igen. Men omvendt så har vi jo også en selvopfattelse. Vi har noget, at vi skal være med et niveau højere. Vi skal være med i mindst Europa League. Og at kunne klare sig på det her, som du så pænt kalder Mickey Mouse-koppen, er fint, men det er også bare et sted, hvor jeg synes, vi skal sigte højere. Så jo, det er vel okay, når det ikke kan være anderledes. Grunden til, at du sagde ja, bror mand, det holder din bror der op på her. Din bror sidder og siger med, du sagde ja. Altså, jeg har den her med, fordi jeg hørte, at Thor var ude og udtale, at vi kunne være stolte af den anden kampagne, og jeg er jo dybt uenig. Nu kiggede jeg bare lige på statsene. Altså, den del af Mickey Mouse-koppen, før vi møder, hvad hedder de, PSV, der har vi altså en samlet score på 36-10. Vi vader jo igennem de der hold, og det er jo endda på et tidspunkt, hvor vi selv er rigtig dårlige. Vi stiller jo med uprøvede miniputter og, du ved, folk i halmtræsko, og alligevel så vader vi igennem det der. Så jeg synes jo, det er helt useriøst at sige, at vi kan være stolte over det. For første gang, vi møder et europæisk hold, som er dem, vi gerne vil kunne bide skære med, så bliver vi kørt midt over. Altså, så jeg synes ikke, man kan sige, at vi kan være stolte over det. Måske hvis man begynder... ikke som københavner i hvert fald, hvis man begynder at tage alle de der ligninger med, nå jo, men vi havde jo ikke osv., men det peger jo kun på en. Det peger jo sådan set kun på PC og Torup. Det er jo jer, der kører ind. Det er sådan set ikke mig. Og det er ikke mig, der laver reglerne. Det er også jer. Så det må I jo bare sidde og gugge på selv. Bare købt ordentligt ind. De 6 spillere, jeg havde købt der, dem skulle jeg købe for et år siden, ikke? Ja, altså, jeg tror sgu ikke, jeg har så meget mere tilføje. Nej, det er fint. Ja. Det er fint. Det er heller ikke godt at være uenig med mig, når det er mig, der styrer knapperne, vel? Nu skal du høre her.
Det er min fineste opgave, det ved du. Ja, det er det. Det er det. Parken kan ikke håndtere de mange tilskuere. Påstand nummer 5. Jeg tror, når man står som spiller og kigger, eller man står på de andre tribuner og kigger, så synes jeg, at man i den grad kan håndtere det, fordi hold kæft, hvor ser det fantastisk ud. Går man så 5 trin ned og ind, så er historien jo en anden. Så nej, altså bodmæssigt og indgangsmæssigt, nu har jeg faktisk hørt, det fungerede okay i går. Så nej. Ja, indgangen fungerede fint i går, ikke? De havde lavet et nyt indgangstiltag, som fungerede fint. Det er rigtigt. Mm. Men nej, båderne er jo den der kildesag. Ja, jeg er nede og købe 2 rammer og en popcorn, ikke? En ramme sodavand til den syge her og hans venner og så nogle bajer og en popcorn, og det tager en halv time inden kampstart. Altså, så er man jo ligeglad med sine kunder fuldstændig, og man vil jo heller ikke tjene penge. Det kan jo altså, det kan ikke siges anderledes. Altså, det er simpelthen for dårligt. Så det var sjovere dengang, der ikke var så mange. Så det er lige før, de kunne tjene lige så mange penge ved færre tilskuere, ikke? Nej, men der er ingen tvivl om, der er nogle udfordringer. Det kan der jo ikke være tvivl om. Og der må også være nogen, som enten er flove, eller har været flove, og er i gang med at gøre noget ved det. Ved du hvad? Jeg kan godt lide, at du siger det, for det viser, at du har et godt hjerte, ikke? Og du tror på det bedste i mennesker, og det er vildt med. Men ved du hvad? Det har været sådan her rigtig længe. Jeg tror rent faktisk, de er pisse ligeglade. Det må jeg sige. Jeg kan ikke tolke det på anden måde. Eller også er de slået op i banen, fordi hvis de virkelig mente, der ville gøre noget ved det, så er det bare at gå i gang i morgen tidlig. Mm. Altså, der er jo ikke noget, der forhindrer mig at lave om på det, eller lave flere boder, eller rykke noget servering ud eller op på tribunen, eller der er jo masser af ting, man kan gøre, men der sker jo ikke noget. Det er jo desværre det, der er historien med alt. Der sker jo ikke en skid derinde. Der sker ingenting. Nej. Nå, farvel til påstandene. Nu skal vi videre med noget meget mere spændende. Nå, men det her, at vi ryger ud, har jo nogle konsekvenser. Jeg har jo haft den her, det her statistik med, hvor mange point FCK har scoret til Danmark samlet i UEFA-koefficient. Og det betyder jo, at vi ikke fra næste sæson, men sæsonen efter, mister en af de her chancer for at kvalde til Champions League. Også fordi de danske hold ikke samler nogen point ind, at det igen kun er FCK. Men det betyder, at nu bliver det mesterskab jo, altså det er jo latterligt at sige, at det bliver endnu vigtigere, for det er jo super vigtigt, men altså, nu er det jo, altså, nu skal man jo vinde det mesterskab. Jo, og det har vi jo også snakket før, og jeg synes jo ikke, vi skal holde fokus på ret meget andet end det mesterskab, fordi det er jo også det, vi er her for, det er det, vi er skabt til, og altså, det er jo, det kan jo ikke være anderledes, så hvad andre skal bruge anden og tredje og 7. og 4. pladser til, det må være deres sag. Ja. Det er det der mesterskab, der tæller, og ikke så meget andet. Nu smider jeg den lige på her. Altså, 39.000 point har vi. Det er jo stort set det samme, som samtlige andre danske hold har til sammen. Nu har jeg godt nok kun dem med, der var med i år, ikke? Men vi samler jo så sindssygt mange point ind til det her regnskab, og det bliver også mere end de 12.000, der står der. Men det er jo, altså, det er jo skidt for både mulighederne for at tiltrække spillere til ligaen og til FC København og for selvforståelsen og sådan noget. Skal vi egentlig håbe på, fordi jeg håber ikke noget godt for de andre, men skal vi håbe lidt på de andre i Europa fremadrettet? Ja, det skal vi jo. Det er jo meget tydeligt. Hvis vi ikke kan gøre det selv, og det har vi jo ikke kunnet, som vi har håbet på, det har vi jo selv lige konstateret, at vi kunne være stolte af, jamen, så må vi jo forlede os på, at vores vores venner, men vores konkurrenter, de også gør det godt. Så jeg synes jo ikke, at vi skal ikke være mindre, end at vi skal tage det, der kommer. Hvis vi hjælper, så kan de behovede også hjælpe os. Og det er jo bare sådan, det skal være. Der er nogen, der spørger her, hvad er forventningen ved en fuld parken kontra ventetid, Benjamin? Altså, jeg har faktisk kigget lidt på det, da jeg snakkede lidt med nogen. Og det er jo sådan, nu vil jeg ikke komme med nogle tal, fordi det er ikke helt 100 på. Men det er jo sådan, at når man kigger på, hvor mange kasser der er i, hvad hedder det, ned under ned og se for eksempel, så er det jo umuligt. Altså fuldstændig, jeg tror, det er noget med, at man kan betjene under en tiende del af dem, der er der i en pause. Og det skal der jo gøres et eller andet ved. Bygges om, bygges til, bygges mere, rykkes op på tribunen. Jeg ved ikke, hvad der skal ske,
Men sådan som layoutet, eller det er lige nu, så kan det bare ikke lade sig gøre. Så det er forventningen. Forventningen er, hvis der er et fyldt ned at se, så kan alle ikke få en bajer i pausen og komme frem og tilbage. Sådan er det. Det er måske heller ikke, at det skal være sådan, men at stå en halv time, det kan vi vel alle sammen blive enige om, at det er uacceptabelt. Altså, det var bare lige for at runde den af. Forventningen være, hvis må være kvarter, hvis de ved, det er det, der er allermest tryg på i en pause for eksempel, det må være det absolut mål, det er, at man maks skal stå i kvarter, hvis man skal ned i pausen. Mm. Hvad hedder det? Der er jo også det her med, når vi nu snakker om det her med, at man vil have et større varieret udbud og sådan noget, det stiller også større krav til, at der kan komme mere igennem, for det gør det jo ikke nemmere, når man står i en båd. Altså, hvis det kun er bajer og en pølse, man skal langt over, men der kan jo komme alt muligt. Jeg er verdens bagklogeste mand, skriver Thomas Møller. Havde du regnet med det hold, vi stiller, kunne vinde? Ja, det var måske lidt dumt af mig at sige, at jeg troede, vi kunne vinde 2-1 i går. Det har du ret i, Thomas. Men jeg ved ikke lige, hvad det var, jeg bagklog med, men det er jeg nogle gange. Det er helt sikkert. Hvad hedder det? Med hensyn til at spille, så ligger der jo også nogle forpligtelser hos Air Group, som står for de her boder, og jeg synes jo også, at de må også tage en del af ansvaret, og om de skal tage hele ansvaret, eller noget ansvaret, det ved jeg ikke, men der er jo også, der er også noget, der hviler på dem, i forhold til, hvad de kan lave. Ja, og dem skal vi ikke glemme, og ikke kun skyde på klubben den vej rundt. Men i sidste ende er det klubbens ansvar, uanset hvordan man vender og drejer det. Ja, ja. Nå, der er en, der skriver, jeg har ikke været der. Paul Trafford tager det 10 minutter at handle. Jeg ved så ikke, om det er til en kamp, hvor der er propfyldt, men det går jo ud fra, at der altid er på Paul Trafford. Så selvfølgelig kan det ikke gøres bedre. Det kan i hvert fald næsten ikke gøres dårligere. Lidt nyheder, der er sådan tækket ind. Fald skade, som jeg hørte det, Jes Torup siger, så lyder det som nogle trykket ribben. Jeg har selv bokset og haft rigtig mange trykket ribben. Det er ret svært at trække vejret og i hvert fald de dybe der. Jeg ved ikke, om det er noget den retning, der er sket, men det er i hvert fald nogle vejrtrækningsproblemer og noget ribbens ting, så det lyder sådan, og det mine erfaringer, kun fra mig selv og min egen krop, siger, at det tager en 14 dage, 3 uger før, og sådan noget er helt væk, og nu kommer det jo så an på, hvor slemt det er på Rasmus Falk, det ved vi ikke, men vi har ikke hørt noget yderligere på den. Så er der Kaufmann, suspenderet i HSV nede i Hamburg der, han kommer for sent et par gange, siger han selv, 2 gange, og synes det er en overreaktion. Er det en overreaktion at smide en mand, suspendere en mand for nogle kampe, fordi han ikke kan finde ud af at komme til tiden? Nej, det er det vel ikke. Hvis det er reglen, at man skal komme til tiden, så medmindre man hedder Darman Døj selvfølgelig, så er der jo ikke, så gælder reglerne for alle, og hvis han har fået det vidt en gang og gør det igen, så, så er der vel ikke så meget at diskutere. Og hvis han er en ung mand, der ikke kan finde ud af indordnen, så må det jo være sådan. Ja, især også fordi man er i periferien af holdet, nu nævner du Darman Døj, altså ja, stjernerne kan tillade sig lidt mere. Jeg synes jo også, at det er sgu et minimumskrav, at man kan finde ud af at komme op om morgenen og komme afsted. Det er ikke fordi, de møder klokken 5 til træning, vel? Altså det er til at have med at gøre. De lever sgu et ret privilegeret liv. Og hvis man ikke engang kan nå sig sammen til at stå med bundne støvler ude på træningsbanen til tiden, så synes jeg, det vidner om mangel på disciplin, som måske også spiller over alle mulige andre steder. Så det er måske meget god lærestreg som ung, og især i Tyskland, altså, der kommer man til tiden. Der er lige en derinde her, Netto. Rick spørger, slutspil uden Falk og Sikker, grund til tyndskid? ja. Det er der ingen tvivl om. Altså, Sikker har vi jo ikke... Jeg tror, der var nogle tanker om en gang i april. Men der er en, der skriver, at han har set træne med på 10'eren og spurte derude, så man har lov at håbe. Fantastisk. Ja. En ting er at sprinte, men noget andet er at træne med. Jeg tror ikke, jeg har set det, der man træner med. Nu har jeg ikke heller været derude på det seneste. Men nej, altså, de to ude, så er det klart, jamen, så har vi jo set beviset i går delvis på, hvad resultatet det kan være. Mm. Præcis, men jeg tror nu, sådan som holdet har set ud her med alle de nye forstærkninger, så tror jeg faktisk godt, vi kan køre det mesterskab hjem, også selvom Falk skulle være ude længere, end vi tror. Når vi nu er ved de her skader, så er VK jo også en af de spillere, vi savner for tiden, og meldingerne på ham er, at han er klar igen efter landskampspausen, og det synes jeg, man savner, fordi jeg har jo... Jeg synes ikke, at Kevin Dicks defensive sider er det, han er allerbedst til. Skal vi bare sige det sådan, ikke? Og når han så er en, der ligger og spejlvendt, så savner jeg sgu VK endnu mere. Men det var skønt at se Kotsjolaba igen i går, synes jeg. Enig. Ja, alt ved ham.
Altså, han har jo alt det snor, han hovedet skal bruge i øjeblikket, men det, at han træder ind og spiller om morgenen, eller i går, det viser jo også bare, altså, hvad for et menneske han er, hvad for en person han er, og hvor passioneret han er omkring det her. Det er jo, det var en fantastisk ting at se. Det var skønt at se ham, og det gør jo også, at vi måske har den streng mere at spille på, at man kunne spille med Vavro, og Kutsulava i midten, og så rykke Bøjle ud på en venstre bakke i øvrigt. Så jeg ved ikke, om du lægger mærke til den der vanvittige takling, hvor Vavro sakser ham det her over fra PSV. Jeg tror ikke, man kunne undgå at lægge mærke til det. Jeg tror, han skal være yderst glad for, at der var flotte frispark til Ankersen inden, fordi ellers så... kunne den ikke godt have givet et rødt kort? Jo, altså det skal jeg jo kunne sige. Men nej, som udgangspunkt, så er der jo ikke noget. Han tilsidesætter jo alt for at... for at bringe ham i fare, tror det hedder, ned i den dur, så nej, altså det kunne da godt have været et rødt kort. Der er en, der spørger her, undskyld spørgsmålet, nej, jeg skal bare lige sige det, da han kommer løbende der, han ligner jo sådan en haj, der er kommet op på sådan et fiskeskib, hvor der ligger en masse fisk, han hakker bare til os, der skal bare ske noget, ikke? Altså, og der er en, der spørger her, undskyld spørgsmålet, men hvem er den nye David i dag? Benjamin, der spørger, det kan du måske selv lige fortælle, hvem fanden er du? Hvem fanden er jeg? Jeg har i hvert fald ikke nogen ny David. Det vil jeg gerne have ikke at skulle i skolen. Jamen, jeg hedder Rasmus, og jeg har været fan i mange år. Var på Gentofte Stadion i første gang i 88. Og ellers har jeg lavet løveteamen en gang for 20 år siden. Og så har jeg har arbejdet i fodboldverdenen i forskellige steder. Mere eller mindre professionelt. Har været scout, har arbejdet i en amatørklub som sportschef. Og så har jeg haft lidt med tv-branchen at gøre. Og nu holder jeg lige en pause fra arbejdsmarkedet, som det så flot hedder, så jeg tid til det her. Og så starter jeg rigtig arbejde op til sommer. In between jobs, hvad hedder det? Ja. Det der med, at du har arbejdet mere eller mindre professionelt arbejdet mere eller mindre professionelt med fodbold, det minder lidt om min fodboldkarriere. Det var også mere eller mindre professionelt. Nej, jeg fik nok mest ikke. Der er en, der lærerne, han skriver Kortjøl er Vavro sammen, ja, det er jo sådan noget, hvor man tænker det er nok med de to, de dræber nogen. Altså, det er, jeg kan også godt være lidt bange for den konstellation, ikke? Enig. Nå, Benjamin siger fedt. Hej Rasmus, du får en løve og nogle hjerter der. Hej Benjamin. Nu havde vi jo været igennem det her med falsk betydning, Kalles præstation, Stage, Bergmann, der var lidt ude. Så kommer Baldursson. Så kommer han på banen. Jeg har fuldstændig glemt ham. Vi har så åbenbart en islandsk legespiller fra Bologna, der hedder Baldursson, og han skulle så spille fodbold i går. Han var slet ikke på min radar. Nej, altså han er godt nok en sær case, fordi manden har jo altså spillet, manden har spillet Serie A, og har været med omkring det islandske landshold, og... kom jo relativt, altså han blev, skal man sige, i hvert fald relativt stort præsenteret, men det er rigtigt, han spillede jo 19 i weekenden, så vi jeg ved, men er jo tydeligvis slet ikke den spiller, man håbede, han var, at han kunne gå ind og gøre noget, gøre en forskel, så der er ingen tvivl om, han er lidt et mysterium, og der bliver jo ikke noget meldt ud om ham på den måde. Det ligner en lejeting, der ikke bliver forlænget. Ikke? Det er jo i det der transfervindue, hvor mange andre ting også går galt med scouting og de spillere, der bliver hentet. Men altså, han eksisterer og er klar til at spille igen, så det giver da en streng mere til det her, hvor vi har snakket om, at der kan jo lægges på og lægges på, fordi der er også nogle spillere, vi slet ikke har set endnu. Så ja, og med hensyn til de der automatismer, vi skal finde, de berømte automatismer, jamen så har vi jo, altså... så har vi jo så meget vej at gå endnu i forhold til at få integreret alle de nye spillere. Ja, ja. På den måde har vi masser af positivt til frem til. Helt sikkert. Christina siger, god bedring, Pelle. Det er en cue card til mig, om jeg snart skal ind, så vi må snakke om de her ting med teamglasmodellen senere. En sidste ting, ja. Vi simpelthen er nødt til at runde, inden vi stopper. Altså, hvad fanden er det, der foregår med folk, der tror, at de er til sådan en eller anden professionel MMA-kamp, når de går til fodbold? Altså, jeg gider simpelthen ikke at se på, at der kommer lige lægerne her. Jeg bliver sindssygt harm i går, da PSV's ultra smider kasteskyts mod kvinder og børn. Det burde simpelthen ikke kunne lade sig gøre i professionel fodbold. Jeg ser blandt andet, der er et sæde, der bliver kastet på et tidspunkt, og jeg forstår simpelthen ikke, at der er tolerance over det der. Altså, nu står vi sådan lidt, og det er jo nemt nok, når man står på den anden side og skal spille bask og være sådan lidt.
hvorfor fuck rydder de ikke det lort med hunden og tårgas? Altså, du står sgu da ikke og smider de der ting ind i hovedet på folk. Nej, jeg er fuldstændig enig, at der er jo ikke noget, der kan forsvare det her ud. Og det er jo, altså, vi har jo også set det selv for vores egen fans ude på Brøndby Stadion. Der er jo, altså, det er simpelthen topmålet af idioti. Altså, jeg forstår det simpelthen ikke. Men, det er jo nok bare sådan, det må være. Ja, og nu skal vi ikke lige frikende vores egne fans, fordi jeg hører der også, at der er ballade efter kampen, og der er flere af PSV's fanbusser, der må forlade København med smadrede ruder. Så det er jo ikke sådan, så det kun er PSV's fans, jeg synes, det findes hele vejen rundt. Men ja, hvis du og jeg havde løsningen på det, ville vi sikkert blive både populære og rige. Det er nok noget, der er kommet for at blive, men noget, vi skal prøve at slå hårdt ned på. Benjamin skriver, får vi en live uddybning af det lort med Fan Village? For det var fed, men skræmmende læsning. Der kommer mere på den. Det lover vi. Vi sætter os ned og forfølger det. Vi kommer til at grave og bore og i den sag at holde klubben op på de løfter, der er, indtil vi sammen kan stå og skåle i et glas velskænket, dejlig kold fadøl, forhåbentlig på en sommerdag i den Fan Village. Den savner vi, og den fortjener vi så meget som københavner. Så det er ikke det sidste, vi hører til det, Benjamin. Og så byder Levi ind her til en god afrunding, som vi også selv havde tænkt på. Det er helt perfekt, vi kun har mesterskabet at tænke på. Altså, er det i virkeligheden det? Nej, det synes jeg ikke. Jeg vil da gerne have flere europæiske aftener, men når det nu er sådan, det skal være, så må vi jo bruge vores energi på det. Det er helt perfekt. Men det er jo bare sådan, det er. Nu skal vi jo koncentrere os om det mesterskab, og sådan er det. Ja. Der er en, der skriver her, at de smed med billiardkugler. Der er også Martin Boring skriver, der blev høvlet shotrøg i hovedet på PSV'erne ved hjørnespark. Det er jo så nede fra vores ende, og sikkert fra den tribune, jeg står på, nede af sektionen. Det hører heller ingen steder hjemme. Altså, så vi er ikke i gang med at frikende nogen. Alle skal holde op med det fis der. Men når jeg ser de hold, der er videre i den her turnering, og ser på det, vi kan stille med, fordi vi ikke kan efterregistrere, så er jeg sådan set meget glad for, at vi ikke er med, for det er kun Bodø Glimt, hvor jeg tænker, jo, det ville jeg synes var sjovt, det andet, det ville ende i gråd og sutten på tommelfinger, det er jeg sgu ikke så meget i tvivl om. Nå, men vi kommer jo til at kigge frem mod en kamp her på søndag imod Nordsjælland, og hvis vi lige kigger på det her, for det er jo ret interessant. Altså, vi møder Nordsjælland hjemme, den er jeg sgu ikke så bange for. Tror vi ikke godt på, at enten Midtjylland eller Brøndby, de smider et point eller mere? Jo, det kunne vi godt. Altså, jeg har en fornemmelse af, at Midtjylland går og vinder i Silkeborg. Ja. Det er sådan en godt feeling. Men jeg tror godt på, at det OB kan gøre ondt på Brøndby. Jeg tror, at Midtjylland har i den grad noget at bevise. Der er ikke så meget at diskutere. Så vidt jeg ved, at de er ikke så glade for Midtjylland over i Silkeborg. Der har også været lidt banter mellem de to hold på Twitter, har jeg set. Det er fantastisk. Men jeg tror, hvis vi skal være glade, hvis vi kan få sat Brøndby med yderligere point, og så holde de her 5-6 point til landskampspause. Det tror jeg, OB er svækket, det er rigtigt. Men det er stadigvæk ikke et nemt sted at spille, og på et eller andet tidspunkt, så må det simpelthen knække sammen for Brøndby. Altså, jeg synes, de var dårlige i forvejen, når man så sælger to store profiler som sin topscorer og Frandrup, så kan det ikke blive videre. Jeg håber også, at det bliver virkelighed for dem, når vi kommer til slutspillet. Medmindre du har et eller andet, vi skal snakke om, så tror jeg, det er på tide at bede folk om at begynde at skrive Forza FC, så kommer det på her, så er vi der. Jeg har ikke mere tilføje til det. Nej, det er jo skønt. Det er jo skønt, når vi kan gøre det lidt hurtigt og effektivt. Kigger lige programmet, der er et eller andet, hvor jeg tænker, det skulle vi simpelthen have med. Og vi kunne godt lige, bare lige for at gøre det. Men nu har jeg ikke engang det skilt. Det er jo pinligt, jeg skulle lige have sat stillingen på, så man kunne se, at vi lå nummer et, men det er der jo ikke nogen som helst, der ser med her, der er i tvivl om. Jamen Rasmus, så synes jeg bare, at vi stikker næven frem. Bum. Jeg prøver lige at få den ind i kameraet her, så vi kan se det, ikke? Det er den forkerte vej. Ja. Kæft, mand. Nå, prøv at drenge, det har været pishyggeligt at have jer med. Vi er altid glade for, at I kigger med. Husk at like det, vi laver os. Følg os på YouTube, så får I tingene lidt hurtigere, end det altid lige kommer op på Facebook her. Så vi ses igen, og vi skal spille og alt sådan noget, så er der kun én ting at gøre, det er at sige, Forza FC. Forza FC.